Satte den forkert. Boston, Quebec. Ja, og det er i Quebec, det er I Canada, ikke? Altså. Så bagefter, så hedder den Quebec, Toronto. I Canada. Yeah! Og så bagefter Toronto, så slutter vi af i New York! Yeah! Yeah! Wow! Yeah! Er det ikke vildt? Så fedt. Er det ikke vildt? Det er fandme livet, det er. Man er lige ved at have tudet over det, fordi det bare er sådan en fantastisk følelse. Jeg tudede lidt. Ja, jeg tudede nu over det. Men udover os, drenge, så kører David Hasselhoff, Christian Slater, Mick Jaggers datter, Exhibit og mange andre. Men det er jo først i morgen, vi skal afsted, så skal vi ikke hygge os lidt og se London? Jo. Hvad? Vi skal da mega hygge. Vi skal da så meget hygge os. Kom så! Shawarma og Prime. Kom, Jonas! Øj, pas på ham der. Så kommer Magnus lige pludselig med flag. Kom, ja. Så er vi også ude Smith med. Hvis det fortsætter det her niveau af morskab, så tror jeg nok, at det bliver verdens bedste tur. Ja, kig her, ja! Back. What's happening, guys? Stabilitet, komfort og ABBA. Det er, hvad en Volvo står for. Er det ikke fedt? Fuck, vi er det længere! Jeg tænkte, Ferrari, Porsche med det der. Er det ikke fedt? Det er godt. Det er kun Magnus Milan, der kan gå ind og købe en bil fra 1998, der ligner noget fra 2003-4 stykker, ikke? Det er sgu kun Magnus Milan, der gør det. Det er fedt. Og det der, har I set, hvor lang den er? Det er godt. Er det ikke amazing? Amazing! Hold kæft, Prøv at se her. Leather interior! Da Magnus han kommer kørende med bilen, der tænker jeg, det er en anden bil, end den jeg havde regnet med, det var. Det tænker jeg. Jeg havde regnet med, at vi skulle køre en hurtig bil. Ej, jeg er virkelig også glad. Er I glad? Jo, jeg er meget glad. Og jeg tror, at den kommer til at gøre det rigtig flot på tv. Jeg tror, den kommer til at blive rigtig flot på tv. Nå, men Altså i virkeligheden, der tænker man, hold da kæft. Men den er flot. Ja. Det bliver flot på tv. Det er en stor, tung bil, den der. Det er en Volvo. Og den kan vi ikke vinde løbet med. Før at vi ligesom skal køre i den i morgen, så skal vi indregistreres derovre. Og skal vi ikke bare gøre det? Team Zulu? Hvad? From Denmark? Lad os gøre det. Hej. Magnus? Store patter. Altså, kæft, det er vildt. Så går vi ind! Kom, vi går ind! Vi går ind nu! Ja! Kom ind. Hej! Hej! Overalt tager folk godt imod os, og der er en boks omkring Team Zulu. Det holder. Det er godt at se. Folk, de vil have os. Jeg har snakket med en, der hedder Rick Schroeder, som spiller med i 24. Helt overraskelse. Jeg vidste ikke, han var der. Det var meget spændende at møde ham. Medevac's on the way. How you holding up? Doc,
may have floating rib fragments which would cause internal bleeding. He needs to be stabilized. Agent Doyle, I told you I'm fine. I want to be involved in this mission. C2, you have the ball, Jack. Right now, this is out of your hands. What's going to happen in there, in the back seat? We don't know yet. We're going to figure out as we go. Feel free to join. Something exciting. I'm going to be in my own car. What is that? I think it's an Aston Martin. The thing it's an Aston Martin. Han tror, det er en Aston Martin, han kører. Det er jo super fedt at møde kendte mennesker, og det er jo også en af grundene til, jeg har sagt ja, for at kunne møde andre kendte, selvfølgelig. Og Rick, han har altså mødt Jack Bauer, og jeg er kæmpe fan af 24, så jeg glæder mig til at snakke med ham senere. I think ours is out on the street actually still. A long blue ugly car. Okay. It's gonna look nice on TV. Yeah, it's good. I'll see you on the road. Yeah. Looking forward to